Det er dejligt, at så mange har valgt at bruge de næste par dage her i Horsens på vores bibliotek politiske topmøde. Et par dage, som handler om, hvordan vi i fællesskab kan skabe de bedste rammer for fremtidens biblioteker. De folkebiblioteker, der spiller en helt afgørende rolle for mange mennesker og lokalsamfund. Vi skal sammen gøre det status, men frem for alt skal vi kigge fremad. Der er sket rigtig meget, siden vi har været sammen til topmødet i Aarhus. Vi har prøvet at samle en del af det i hvert fald i den skriftlige beretning. Den ligger her smartere, men hvis man vil være digital, så handler det om db.topmøde.dk. Forandringerne går rigtig stærkt i Biblioteks Danmark. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, da vi kæmpede med et støvet image, hvor bibliotekerne blev opfattet som det sted, hvor man skulle være stille, og bibliotekaren var hende med knold i nakken. I dag er det næsten vendt helt på hovedet. Nu er biblioteket for aktivt. Der sker for meget. Der er ikke så stille mere. Det synes jeg i hvert fald at være de kulturelitæres meningsdanners synspunkt. Vi har tilsyneladende ikke opdaget eller vil ikke anerkende det moderne biblioteks rolle. Men heldigvis ved rigtig mange borgere godt, hvad det moderne bibliotek byder på. De bruger nemlig biblioteket i stor stil. Borgerne holder i deres biblioteker med til at udvikle det i nye retninger, fordi deres behov ændrer sig. Det kan man se i de mange fysiske ændringer, der sker i landets biblioteker. Både i de store spektakulære, i de identitetsskabende nybyggerier, og i de mindre nyindrettede, der skal rumme alle de nye aktiviteter. Samtidig ser vi en konstant vækst i den digitale brug af bibliotekerne, primært i form af e-bøger og netlydbøger. En glædelig udvikling, som helt sikkert rækker ud mod kommende brugere i fremtidens samfund. En udvikling, som vi gerne vil favne, men det kræver jo, at bibliotekerne har adgang til alle e-bøger. DB har allerede fokus på udviklingen af det moderne folkebibliotek. På sidste års topmøde diskuterede og vedtog vi strategi 2020. Tre indsatsområder var i fokus: læring, digitalisering og biblioteksrum. De genfindes i vores virksomhedsplan, som ligger i jeres marker, og de tre indsatser er nemlig også hele grundlaget for forretningsudvalgets og repræsentantskabets arbejde, som har resulteret i debatten om fremtidens biblioteker, den debat, som vi sætter i scene i dag. I år går vi nemlig skridtet videre og stiller spørgsmålet. Kan biblioteksloven rumme det moderne folkebibliotek? Og kan det moderne bibliotek rummes i biblioteksloven? Vi skal i den offentlige debat udnytte, at bibliotekerne er Danmarks største kulturelle spiller. Alene i kraft af, at vi er langt det mest besøgte kulturinstitution. Og heldigvis har mange kommuner opdaget det på den måde, så biblioteket spiller en stadig større rolle i den strategiske byudvikling. Vi har lige hørt det her fra Horsens. Men også på en lang række andre områder som digitalisering, læring og kulturel udvikling. Denne fortælling er et væsentligt element i vores arbejde i DB, når vi mødes med kommunal, folketings- og europaparlamentsmedlemmer, eller er til stede og synlige ved store arrangementer som folkemøde, bogforum og kulturmøde på Mors. Vi sætter fortællingen om det moderne folkebibliotek på den politiske dagsorden. Og det er helt centralt, fordi uden politisk bevågenhed og forståelse vil rammerne for vores virke blive indskrænket og meget snævre. Vi arbejder derfor stenhårdt om at fortælle beslutningstagere om transformationen, hvad det moderne folkebibliotek kan og er. Også borgernes brug af biblioteket skifter karakter. Der er et fald i udlånet, selv når vi regner den store vækst i de digitale udlån med. Halvdelen af de 36 millioner brugere af biblioteket kommer ikke for at låne bøger, men for alt muligt andet. Vi har faktisk i de her to dage valgt at sætte særlig fokus på alt det andet ved det her topmøde. Der er også grund til at bemærke de forandringer, de stadig besparelser giver. De fleste sektorer vil signe og resignere.
Man har dog formået at holde antallet af biblioteker konstant de seneste år. Men bibliotekerne har gjort mere end det. De har sat og formået at udvide åbningstiden væsentligt, samtidig med, at det er sket en enorm vækst i antallet af læringskultur og debatarrangementer. Det er fantastisk flot, at det lykkes. Men det har også haft en høj pris. Det er blevet væsentligt sværere at finde bibliotekarer og andre dygtige fagfolk, og smertegrænsen er nær. Men tilbage på det positive spor. Sidste år var der 18.000 arrangementer på landets biblioteker, hvilket næsten er en fordobling på ganske få år. Antallet af åbningstider er også fordoblet fra siden 2010. En udvikling, som selvfølgelig skyldes de såkaldte åbne biblioteker med selvbetjent åbningstid, hvor man lukker borgerne ind. Borgerne strømmer til, og der er masser af aktiviteter. Men det er klart, at litteraturen stadig er kernen og skal være kernen også i den fremtid. Men som sagt, vi har valgt at sætte fokus på alt det andet, man også bruger det. Og vi har valgt at sætte fokus på og understrege, at biblioteket er det moderne mødested. Vi skal fortælle den nutidige historie om de innovative, samfundsaktive kultur- og videnshuse, bibliotekerne er. Og sammen med tænketanken Fremtidens Bibliotek, skal vi synliggøre, hvilken fantastisk effekt bibliotekerne har på det omkringliggende samfund. Det er en vigtig pointe, at politikere og andre beslutningstagere i Danmark ikke bevilger penge til en institution, bibliotek, men man bevilger penge til den nytte og den funktion, som biblioteket kan udfylde for borgere og samfund. Når vi skal fortælle historien, gør vi det gerne med undersøgelser. Undersøgelser, der viser, at kultur for eksempel er helt afgørende for, hvor folk bosætter sig. Og jo bedre uddannet det er, jo højere vægter man den lokale kultur. Det er vigtigt at sætte en dagsorden, når alle kommuner taler om at tiltrække nye borgere. Og vi har lige hørt Peter også snakke om det her. Udflytning af arbejdspladser er ikke nok. Og kultur er langt mere effektiv. Vi har 450 forsamlingshuse, der danner ramme og møde mellem mennesker. Lad dem fyldes af demokratisk samtale, kultur og læring, alt sammen for at styrke vores sammenhængskraft. Det er også vores budskab til kulturministeren, når han i eftermiddag kommer, så vi fortæller ham, at bibliotekerne kan være med til at skabe den Danmarkskanon, han vil lave. Simpelthen fordi at bibliotekerne er stedet, hvor borgerne kommer. Biblioteker, der former byen og udvikler hele kommunen, er også et tema, der fylder her på topmødet og ude i kommunerne. Vi ser disse år masser af eksempler på det, når man f.eks. Herning udvikler bymidten og skaber liv med biblioteket. I Helsingør transformerer et skibsværft til et kulturværft med biblioteket i kernen, eller i Roskilde, hvor biblioteket er med til at skabe en ny bydel, og i Silkeborg, hvor man er ved at udvikle Campus Bindslev med biblioteket som kittet med en grundskole og ungdomsuddannelser. Og jeg kunne blive ved. Et andet eksempel på at udnytte bibliotekernes effekt har vi lige hørt igen fra Peter Sørensen. Der er mange byer, hvor biblioteket er helt omdrejningspunktet for digitaliseringsstrategien. Dels fordi her er hjælp at få til at mestre tingene, men også fordi man arbejder professionelt på mange forskellige IT-platformer. Og mange steder har biblioteket også godt fat i integrationen, hvad enten det er de nytilkomne flygtninge, eller det er utilpassede anden generations indvandrere. Der er mange eksempler på, at kommunerne i stadig højere grad tænker biblioteket ind i den strategiske udvikling. Hvor det sker, er der bonus i form af spændende partnerskaber og større bevillinger. Noget, som vi vil have meget stærkt fokus på i DB, og gerne vil være med til at styrke. Det kræver også, at bibliotekerne i fællesskab kan sætte en visionær dagsorden. DB vil gerne stå i spidsen, og derfor er det også glædeligt, at vi oplever, at stadig flere melder sig ind. Efter at have oplevet et par år, hvor enkelte kommuner har meldt sig ud, er udviklingen i år vendt, og vi oplever nu, at stadig flere melder sig ind.
Så jeg vil gerne sige velkommen til Holstebro, til Skive, til Mariager Fjord og til Stevns. Sammen er vi stærkere, og det kræver styrke at kæmpe for kulturen. Hovedtemaet handler om loven og biblioteker. Bibliotekerne er blevet sat i verden for at styrke det demokratiske samfund. Det lever det til fuldt op til i dag, men til stadighed at finde nye veje, som beskrevet. Borgerne og samfundets behov ændres konstant. Bibliotekerne følger med. Man gør lovgivningen også. Er bibliotekslovens formålsparagraf tilstrækkelig rummelig, når den kun taler om de materialer, bibliotekerne skal stille til rådighed? Rummer formålsparagrafen de transformatoriske processer, der er sket i borgernes anvendelse af bibliotekerne? Rummer den faktisk det moderne folkebibliotek? Jeg citerer, folkebibliotekets formål er at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet. Og det er jo godt nok. Men så kommer det. Ved at stille bøger, tidsskrifter, lydbøger og andre egnede ressourcer til rådighed, såsom musikbærende materialer og elektroniske informationsressourcer, herunder internet og multimedia, at stille det til rådighed. Er det dækkende for, hvad vi vil og kan med biblioteket i dag? Hvor er læringen? Er det nok bare at have materialerne? Hvor er e-bøgerne? Skal vi ikke være digitale på litteratursiden? Hvor den demokratiske samtale? Norge og Holland er gået foran og på dette område og har skrevet det ind i deres bibliotekslov. Og endelig, hvor er medborgerhuset? Eller som vi nogle gange kalder det i Aarhus Stokken, kalder det folkets hus. Bibliotekerne forandrer sig, når borgerne og samfundets behov ændres. Man kan rammerne holde og rumme det. Diskuter det med dem, I sidder ved siden af. Diskuter det i jeres respektive grupper. Og diskuter det senere her i plenum. DB vil gerne sætte det moderne folkebibliotek på dagsordenen. Men vi behøver jeres hjælp. Tak.